Hej, det er os fra John Monsen Live. Vi vil først og fremmest gerne sige tak for alle de fine julehilsner, vi har fået inde på vores Facebook-side. Tak skal I have for dem. Det er vi rigtig glade for. Og så sender vi lige en tilbage til jer. Hvem der er hvem, det må I selv om. Jeg har ikke rigtig besluttet mig endnu. Jeg har måske en idé. Men det drejer sig om, det er, at vi vil ønske jer rigtig glædelig jul i aften. Håber I får en pakke, I kan lege med i morgen. Det håber jeg i hvert fald. Og så ses vi igen om en uge, når det bliver nytår. Rigtig glædelig jul.